Der er ingen vind. Måske er der noget, der holder skibet fast. Jeg vil give guld og grønne skove for at få vind igen. Du har intet guld og ingen grønne skove. Jeg søger det, du har under dit bæltested. Jeg har kun mine nøgler under bæltestedet. Hvis du hjælper os til freden, så er det dejligt. Det var en vigtig nøgle. Nej, det var bare min cykelnøgle. Jeg har en ekstra. Nu. Se, min mand. Jeg er med barn og skal føde nu. Bare nu ikke gammen kommer efter ham. Vi kender ham. Hvorfor græder du, mor? Ja, min dreng. Inden du blev født, lavede dig til gammen. Forvent på søen. Hvad ba? Nej, du var en upser. Vi vidste ikke noget. Kan I huske, hvad I lovede mig på søen? Det kan vi i hvert fald ikke nå til. Jeg skal nok finde German, og så er han min. Mor, må jeg låne din flyverdragt? Jeg skal til England og finde min prinsesse. Selvfølgelig, Snut. Hey du tilhører mig. Jeg vil hente min prinsesse først, så kan vi mødes bagefter. Okay, jeg sætter lige en chip i nakken på dig, så ved jeg, hvor du er. Må jeg redde dit hår? Ja, selvfølgelig. Hvor har din mor været ond ved dig at give dig til gammen? Hun er da dum. Hun vidste jo ikke noget, så det er ikke så slemt.